Ja. Du ser godt ud. Uha. Blufærdighed. Hvad er det for noget? Det er at være tilbageholdende og genert. Især når det handler om sex og nøgenhed, eller blottelse af vores allermest intime følelser. Altså jeg bliver ofte lidt sådan, kan få lidt sved i hænder. Ja, blive rød i hovedet, eller få et eller andet i maven, eller nervøs. Altså ubehagelig, tilpas. Den følelse har 23-årige Amanda Christensen valgt at skubbe langt væk. Hun er igen på vej til at gøre noget grænseoverskridende. Det har hun jævnligt gjort, siden hun som 20-årig traf et valg om at vinke farvel til blufærdigheden. Jeg skal have taget nogle billeder, og det er til side 9. Og det kommer til at foregå sådan med, at det er i lidt påklædning. I mine teenageår, der var jeg meget genert og meget blufærdig og indadvendt. Inderst så ville jeg jo gerne være ligesom mine veninder i folkeskolen, der bare, her kommer jeg, og sådan ikke også, hvor jeg har været den dag i baggrunden og ikke ture. Det endte jo faktisk med, at jeg blev så genert og stille, at jeg udviklede angst. Og meget social angst for nye ting og alt det der. Så det der med at have lavt selvværd og have så mange ting at kæmpe med, det gjorde bare, at jeg lukkede mig selv inde. Jeg tror bare, når man kommer sådan i puberteten, og sådan, så udvikler man en eller anden forståelse af, hvordan, altså en eller anden usikkerhed omkring sin egen krop, som man ønsker at skjule. Og så er det jo bare det hele resten af samfundet også gør. Så føler man jo bare trop. Når man bliver teenager, så sker der så mange forandringer i en, så man godt der kunne sige, at der nok er mere generthed. Når vi får røde kinder af en let påklædt krop, er det fordi vi ubevidst forbinder bar hud med sex. Det siger Christian Gros fra Roskilde Universitet til Berlingske. Omklædningsrummet er et af de steder, hvor den nøgne krop bør være synlig. Det er den bare ikke altid. Jamen, altså det vi oplever, når vi har de store grupper netop med de unge mennesker, primært pigerne, det er jo, at de vil jo helst ikke vise sig i badetøj. Og dem, der så endelig gør det, de tager det jo helst på hjemmefra. Jeg tror, udfordringen den ligger i deres blufærdighed. De er bange for at vise sig uden tøj, så de tager badetøjet på hjemmefra. Det optimale scenarie vil jo være, at vi havde ressourcer til at binde manden vores omklædningsrum. Der er for eksempel ingen piger i klassen, der bader, når vi har været til idræt. Og det tror jeg helt klart også har noget at gøre med, at man ikke har lyst til at vise sig nøgen og sådan foran alle. Alle pigerne, de skulle ned i badekælderen og med sæbe og det hele skulle vaskes, rent ud sagt. Og drengene så på et andet tidspunkt. Og der var der ikke nogen, der ville sige, at det skulle de ikke deltage i. Det gjorde man. Altså man deltog, fordi det blev der sagt. Vores blufærdighed er et problem. For hvis vi skjuler os for hinanden, ser vi kun de perfekte kroppe fra åleslanke skuespillere og toptrimmede atleter. Og når vi spejler os i kropsidealerne, mister vi fornemmelsen af, hvad en almindelig krop er. Det siger professor Thomas Søbjerg Petersen, Roskilde Universitet til Berlingske. Efter en times biltur er Amanda ankommet til fotostudiet. Min puls den kører lidt. Altså jeg er nervøs, men det er på den gode måde. Man bare lige forkøle det derned, ikke? Det er lige det første kvarter, man er spændt og nervøs. Om det nu kommer til at gå godt, og om håret det nu sidder, som det skal, og ens makeup man har brugt over en time på at sidde. Er det nu den rigtige farve, man har valgt? Amanda er klar på at smide tøjet, fordi hun er et sted, hvor det er meningen. Vores blufærdighed er påvirket af kontekst. Når vi er et sted, hvor andre er let påklædte, er det mere lige til at hoppe i badebukserne. Men er man den eneste i stranduniform, bliver det pludselig grænseoverskridende. Altså jeg tror, når setup'et er, at man netop i en svømmehal, at der skal alle være nøgne alligevel, så tror jeg,
så tænker jeg ikke så meget over det. Hvis nu at der var nogen, der lige pludselig sagde til mig, at jeg bare skulle tage mit tøj af, altså foran andre, så ville jeg måske ikke være så bekvem i situationen. Når vi smider tøjet til gymnastikken og går i bad og sådan noget, så er det bare det, man gør i det miljø der. Men der kunne da være masser af andre situationer, hvor jeg tænkte, der kunne jeg da aldrig drømme om at smide hverken hele eller halvdelen af det. Det var en stor grænse at kæmpe med det her blufærdighed, fordi jeg har været meget sådan bare i folkeskolen med idræt og sådan noget med at pakke mig ind til, når vi skulle i bad. Men jeg tror bare, jeg er nået til et punkt, hvor da jeg blev ældre, at nu fik jeg nok af den her, de her lænker, jeg havde givet mig selv på. Nu skulle jeg ud af alt det her. Og så har det her modelverden bare hjulpet mig rigtig meget. Og så omvendt med benet. Drej over kroppen lidt over mig. Fint der. Tak. Jeps. Godt. Og ligesom før. Okay, ja, det var meget heldigt. Som side 9-pige må man være klar på både fordømmende og anerkendende kommentarer. Det kan jo godt se ud, som om hun er glad for sin krop på nogle ledere, tænker jeg. Og det synes jeg er tiltalende at være det. Altså, det er jo en god... og hun har lys i øjnene, og der er noget, hun vil her i verden, kan man se på hende. Det er jo dejligt. Altså man siger, at jeg er flot på den måde, jeg er. Og det vil jeg gerne vise verden. Ja. Selvtillid. Jamen, jeg tænker måske også, at hun bare sådan, ikke ser det som noget så underligt at vise sin krop frem. Altså Ja, hendes grænser for blufærdighed er måske et andet sted end vores er, ikke? Altså. Amanda har brugt fotograferingen til at rykke sin grænse for blufærdighed. Det har hjulpet rigtig meget at få set sig selv på en anden måde. Også det der med at få det der blik, jamen jeg er en pæn pige. Altså jeg kan sagtens de her ting. Så det med at man er blufærdig, altså det, ja, nogle gange så skal man altså bare smide tøjet.